Lige inden den her video starter, så vil jeg lige hurtigt sige, at jeg lige har launchet helt nyt merchandise i dag. Kan vi få en klapsalve? Kan vi få en klapsalve? Ja, tak. Jeg har lige launchet helt nyt merchandise ind på merchandise hjemmeside. Der er link til den lige nede i beskrivelsen. Her så jeg kan klage for mig selv. Jeg synes at næsten lige skal se det. Altså synes I også lidt det? Er I ikke lidt fortjent at se det? Det synes jeg nok lidt her. Jeg tager lige hurtigt på. Prøv lige at se her, hvor nice den er. Altså det er simpelthen den her trøje her, som jeg har udgivet. Hvad siger I så? Var er den ikke fed? Det synes jeg den er. Det er simpelthen det merchandise jeg har udgivet. Skynd jer ind på linket nede i beskrivelsen og tjek det ud. Og lad os så komme i gang med andet afsnit af Hogwarts eventyret. Introen. Og ved I hvad der så skete? Så gik katten over til manden, og så sagde den, at den aldrig nogensinde havde set en kattelampe før. Hvad? David, jeg skal snakke med dig. Hallo? Emil, det er mig, der er her ved siden af. Ja, jeg kan godt se dig. Du står lige foran. Jeg er bag dig. Hå? Ja, det er mig. Nå, det er dig? Ja, undskyld. Jeg bunkede dig lige i hovedet. Med... Det var lidt svært at se forskel. Det må du undskylde, Flemming. Det var altså bare, Emil, der er lidt fjollet. Nå, jeg må smutte, ikke? Ja, I må høre joken videre en anden gang. Hej, kom, kom Emil. Kom. Vi skal over til Hagrid nu. Ja. Ah, de var super flinke, mand. Det var mega fedt. Jeg har aldrig nogensinde snakket med sådan en troldmand før. Nej, jeg gad gerne have sådan en kost der. Jeg kan også gerne have en hat. Jeg kan også gerne have du sådan en kuffert. Du kan ikke bare kalde hende en kost, Emil. Undskyld. Ja, kom, vi tager over til Hagrid nu. Prøv her, vi kan simpelthen ikke løbe om hjørner med alle de der mennesker nu. Vi skal simpelthen... der er lukket. Simsalabims. Man skal bare trykke der igen. Okay. Ej, hvor er det smart, at man bare kan gå igennem sådan der. Er sker der noget? Helt... Ja. Oh my god. Wow, det er jo magi. For højlys dag. Nå. Afsted, vi skal ind til Hagrid. Hej! Hej Hagrid! I'll see... Hov, når vi skal helt ud, okay. Nå, han sagde bare, at vi ses på Hogwarts. Og sagde det? Ja, det gjorde han. Vi har ikke lært nogen spells endnu, desværre. Hvad står der her? Questlot, nu tjekker jeg lige hurtigt. Jeg tror bare, vi skal ud. Skal vi ikke det? Det tror jeg. Platform 9. Platform 9 og 3 kvart. Det er nu. Kom! Ja! Nu skal vi ud til... Til, hvad hedder det? Hvor blev du af? Oh my god. Ja, kom. Nu skal vi simpelthen ud til, til togstationen. Og så skal vi løbe ind i en væg. Det har jeg læst, man skal. Hov, er det ham her, vi skal med? Ja, det tror jeg. Skal vi det? Nej. Nej. Nå, vi skal over til King's Cross Station. Er det det her? Her, kom. Der står et skilt her. Det er de duer der. Nej. Hvor hænger jeg vist? Den er givet. Ej, det er altså ikke så godt. Ej, se, der er også cykler. Skal vi ikke tage en cykel? Wow. Nå, det kan man ikke. Vi kan ikke bare stjæle en cykel, jo. Nej. Ej, prøv lige at tænke, at vi står i London lige nu. Den er her! Det er mega sjovt med de duer der. De flyver bare væk. Nå, men det er her. Prøv at se her. Okay. Så, tror jeg, vi behøver en billet? Ved du hvad? Bum. Så. Ha, nemt. Okay. Hvor er det så, at 39 kvart der? Det er lige her. Emil, det er altså ikke den væg, vi skal finde den rigtige væg. Det er ikke engang en væg, det der, det er et skilt. Nå, kom. Vi skal... se, der er en rest her. Pas på ikke at falde ned i den. Hvad står der? Platform 10. Og det her, det er platform hvad? Vent, hvad? Det er faktisk et godt spørgsmål. Okay, det der, det er platform 10. Jeg tror, vi skal herover. Kom. Jeg tror, det er den her vej. Jeg hopper bare lige over skinnerne. Platform 10. Nå, det her, det er 9. Så det er her. Prøv at løbe ind i væggen her. Der er det 9, og så 10 der, og så... Ja, det kunne man heller ikke. Jeg åbner lige den her. Nej, det er en kuff. Nej, det kan jeg ikke. Okay, tror du ikke? Han står altså også lidt i vejen. Det er altså ikke her. Kom, vi skal videre. Platform 10. Tror du det er her? Nej, var det ikke. Vi skal finde en vej ind. Har du fundet det? Hov? Tror du ikke, vi skal snakke med ham her? Nå jo, det kunne være. Ja. Where is 9 og 3 kvart? Og han tager det bare som en joke. Ja, okay. Tror du, det er den her rest her? Næh. Hvor i verden kan det så være? Prøv her, nu løber jeg ind i væggen her. Igen. Altså, nej, det er ikke her. Okay, så vi skal finde et andet sted, hvor der står nogen her. Se, der står nogle studenter her, eller sådan nogle... vi skal snakke med hende her. Kom.
Nå, det er første gang på Hogwarts. Hvad? Jeg kom herind. Løb du bare ind i væggen? Ja. Åh! Wow. Okay. Nå, men så kom vi herind. Kan du huske i sidste afsnit, hvor jeg legede Harry Potter med dig, og du ikke troede på det her? Ja, hold nu op, prøv at høre. Nu tror jeg på det, ikke? Det er det vigtigste. Det handler ikke om... Ej, se, en stor kat. Det er bare en stor joke. Nå, prøv at se, vi skal snakke med ham her. Se, han har sådan en kæmpe fortænd. Hov. Hvad siger han? Siger han noget spændende? Vi skal snakke med togføreren. Ja, men det er fordi, at han har mistet sin tusse. Og vi skal hjælpe ham med at finde den, så får vi 100 mønter. Hans tusse. Okay, det vil vi gerne lige hurtigt gøre. Vi skal bare lige nå toget bagefter, men lad os lede efter tusen meget hurtigt. Det er jo som en nål i en høstak, det her. Ja, det er det faktisk lidt. Den må gemme sig et eller andet sted. Det kan også være, der er nogen, der har taget den. Vi skal snakke med ham togføreren for at komme videre, men skal vi ikke lige... Der er mange mønter her, kom og se! Vil du have nogle af dem? Vi kan dele dem. Du kan tage dem der. Sådan der. Der er også en kiste her. Den er låst. Nå. Hvor tror du tusen er henne? Der må da være et eller andet sted, tror du ikke det? Det kan være, at den er hoppet ned på skinnerne og... Ej, jeg synes, det er en dum idé at hoppe ned på skinnerne. Er det ikke lidt det? Det synes jeg er en dum idé. Har du fundet den? Nej, jeg hopper ned på skinnerne. Gjorde du? Emil, pas på, at toget ikke kører. Men tusen er ikke dernede af den. Nej, måske lidt længere hen. Jeg har fundet en kiste, jeg kan åbne. Det har jeg også. Nej. Nå, det er bare nogle kort, jeg fik. Hvor er tusen henne? Jeg leder altså bare. Den må være her et eller andet sted. Ja, det tænker jeg faktisk også. Altså, den kan da ikke være så svær at finde. Og det må jo også være sådan en, altså, en tusse, den er jo stor og grim. Så vi burde godt kunne se den. Ja. Jamen, det er lige præcis også, hvad jeg tænker. Ja. Hvor løber du rundt henne lige nu? Er der noget på skinnerne? Du skal altså passe på, hvad hvis toget lige pludselig kører? Ja, så er vi lidt. Hov. Hvad er det her? Nå, jeg har spurgt en. Han siger oven på toppen af toget. Jeg har lige snakket med en. Kom over til mig. Vi skal... det er sådan noget parkour her. Er den oppe på toppen af toget? Ja, det stod der. Okay. Kan du komme med herover? På den anden side? Jamen, jeg er over på den anden side nu. Hvorhenne? Oppe i toppen, Magdi. Jeg er på vej ned til dig. Ja, jeg kan godt se dig. Du kan se mig over på den anden side. Jeg kravler lige op på toget. Okay. Jeg har fundet den. Se mig, Emil. Jeg er her på toget. Jeg har fundet den. Sådan. Men skal du ikke også have den? Eller er det... Hvordan kommer jeg derop? Kom herover på den anden side. Kom. Okay. Jeg tænkte engang, jeg bare hopper oven på et tog. Der er også ugle heroppe og sådan noget. Wow. Ja. Okay, nu tager jeg den her. Det kan være, jeg kan svinge dig heroppe. Nej, det virker ikke. Okay, du skal bare... Kom. Jeg snakkede med en mand herover, og han sagde bare, at han havde hørt den op fra... Sådan oppe på toget. Ej, hvor sjovt. Ja, du skal bare kravle op på de der bokse. Hvor var det? Ej. Kan du høre det her? Ja. Du er da ikke så god til parkour, hva'? Så er der rigtig baggrundsmusik på mig. Ja, så hopper vi herop. Bum. Ej. Nå, jeg kan heller ikke finde ud af det nu. Yes. Bum. Den er deroppe i hvert fald. Ej. Så faldt du bare ned igen. Ja. Den skulle bare... Altså, den er lige her. Så du skal bare lige op og hente den. Hvad laver du? Åh, det her, det driver mig til vanvid, kan man godt sige. Okay, sådan der. Så, og så er det bare det sidste. Ja. Yes. Hvorhen er den? Har du... Den burde meget gerne være her. Det kan godt være, at jeg skal aflevere den først, før du kan aflevere den. Ellers så skal vi bare begge to aflevere den. Ja, det kan godt være. Nu prøver jeg... Er det ham her, der er Neville? Hvor er Neville henne? Han er her. Nu prøver jeg lige at gøre sådan her. Jeg ved ikke, om du får noget ud af det. Så. Hov. Jeg fik den. Yes. Okay. Super. Nå, men så klarede vi den. Nu synes jeg altså, at vi skal snakke med togføreren. Kom. Vi skal afsted nu. Hvor er han? Han er herovre. Kom. Ja. Er du med? Og du hopper stadig rundt der. Nå, nu snakker vi med ham. Alle ombord. Det forlader snart stationen. Okay. Godt, så er det bare ind, du. Er du med? Ja. Kom nu. Kom. Okay, jeg lukker lige døren igen. Så.
Hvor... Undskyld. Okay, vi skal finde et sted, hvor vi kan sidde. Vi kan heller ikke sidde her. Er du med? Ja. Er du klar? Ja. Hvorfor er jeg ikke klar? Hvordan har du gjort dig klar? Nå, vi skal finde en tom en. Nå, vent, det var fordi... Ah, vi skal løbe der ind nemlig. Kom, der er en her. Kom. Nå, du... Ja, okay. Nu kører vi. Wow. Vi kommer til Hogwarts nu. Ja, ej, vi er på Hogwarts nu. Okay. Nej. Hvor er du henne? Nå, du er der stadig. Hej. Hogsmeade Station. Arrival. Okay, nu skal vi snakke med Hagrid igen. Hvor er han henne? Hagrid? Måske vi er gået ud i den forkerte side. Okay, det kan være. Ja, han er her, kom. Du skal bare lige løbe igennem. Han er herovre, ham den store tykke mand. Ja, hvad så Hagrid? Halli halløj. Alright, kom og follow med, vi skal følge efter. Han er godt nok stor. Jamen. Og vi skal ned til han. Okay, hvor går han hen? Vi skal følge efter ham ned til ham. Han går nu. Vi skal ned, vi skal ind. First years. Okay, følger de andre med? Det er kun os. Er vi de eneste to, der er kommet ind? Det ved jeg ikke, men nu følger vi bare med ham. Er din trullepind klar? Ja, det er rigtigt. Man ved aldrig, om der kommer små fluer eller sådan noget. Nej, det ved man ikke. Siger han noget? Der er smukt. Okay. Se! Hvad? Kan jeg ikke åbne? Nej, der er penge rundt omkring. Ej, du skal ikke sige hej til dem der. De har været der i flere år. De ved lige præcis, hvordan kagen den skal skæres, og det ved vi ikke. Ej, jeg ved kun, at man kan skære den i trekanter. Ja. Kan vi ikke åbne dem her? Jo. Hvordan gjorde du det? Trykke på F. Nå ja. Er du med? Han forlader dig nu. Hvis du ikke følger med. Nå, du er der. Okay. Jeg kunne ikke finde dig. Ej. Okay. Åh, det er en kist. Der er en kæmpe kist her. Jeg tror, den er låst. Den er låst. Nej, det er den ikke. Det var den ikke. Hvad er der derinde i? Prøv at se. Nu tramper han derned. Var der noget spændende? 5 mønter og noget ost. Okay, det kan vi godt lide. Nu kommer vi ned til bådene. Der er et tårn. Ja, men tror du ikke, det er dernede, hvor båden er? Bum. Æbler. Okay, jeg har fået æbler nu. Og der er en kiste med hernede. Nu tjekker jeg, hvad der er her i. Masser af coins. Okay, og en flaske. Ja. Det her glæder jeg mig rigtig meget til. Ja, det gør jeg virkelig også, mand. Hvorfor slog du mig? Det var et skulderklap. Ja, det var da ikke et særligt pænt skulderklap. Det gjorde da mega ondt. Ja, det var også meningen. Prøv lige at overveje sådan landskabet og sådan noget. Wow. Okay, det her, hvor båden er, han går godt nok langsomt. Siger han? Ej, prøv lige at se derude. Hvad? Ej, det er de andre også. Nå, jamen det kan være, vi er de sidste. Han har bare hentet os, fordi vi var så langsomt til at komme ud. Så. Nu sejler vi. Oh my god. Wow. Han sejler med os alle sammen. Oh my god. Hvor sejler vi hen? Vi er så ikke de eneste. Vi sejler op til slottet. Tror du egentlig, vi drømmer, eller er det her virkelighed? Nej, det er virkelighed. Det kan ikke være en drøm, det her jo. Nej, vel? Nej, det tror jeg simpelthen ikke. Vent, okay, prøv lige. Jeg prøver lige. Au! Nej, det er ikke en drøm. Nej, vent. Ej, hvorfor slår du mig? Ja, vi skal jo prøve at se, om det er en drøm. Ja, okay, men det er jo ikke sådan, man gør. Man plejer at nive i armen, gør man ikke? Okay, 2 sekunder. Au! Ej, stop så! Det er ikke sjovt mere. Nå, nu er vi her. Hvor skal vi hen? Prøv lige at slå mig. Okay, det er ikke en drøm. Nej vel? Nej. Det virker. Jeg åbner den her nu. Den er låst. Fordømt. Nå. Wow. Emil, ser du det samme som jeg gør? Oh my god. Ja. Okay. Nu skal vi afsted. Walk to the castle. Vi skal op til slottet. Men husk at kigge efter, om der er skattekister og sådan noget på vejen. Ej, det ligner sådan nogen, der har været her i mange år. Okay, nå, de er super flinke. De fortæller bare, at man kan lære alle mulige spells og sådan noget. Hvor er du henne? Du er der, okay. Ej, det ser lidt åndssvagt ud med et lyn i baghovedet. Ja, hold nu op. Det er dig, der har tatoveret det mig i baghovedet, ikke? Nu løber vi simpelthen herop.
Okay. Se, se, så kan du prøve. Se, der er også piger her. Og wow. Vi kan snakke med hende her. Halløj. Nå, ja, vi er lige glade. De snakker altså med sådan nogle kedelige. Hvad? Det... Oh. Wow. Kan du se stjernerne? Wow. Ja. Yeah. Okay, kom. Der er ikke tid at spille. Ej, det, han det, har det, en ulam her. Se. Tror det er Harry Potter? Hvad hvis vi møder Harry Potter? Det ved jeg ikke. Prøv at se den due her. Hallo, flyv. Jeg tror ikke, den gider. Nej. Kom. Nu skal vi afsted. Se, de venter alle sammen på os. Og hende der, hun har den samme hat, som jeg har. Hvad siger hende her? De er 1000 år gammel. What? Ja. Slottet er 1000 år gammel. Okay, hvor skal vi hen nu? Det er et godt spørgsmål. Jeg prøver at spørge dig frem. Walk to the castle. Nu tjekker jeg lige. Ej, nys du lige på dem? Ja, jeg tror du, vi skal til venstre, eller hvad? Ej, lad være med det. Det er altså ikke høfligt. Prøv at se, der er også en gård her. Nu løber jeg den her vej. Kom. Ja, det gør jeg også. Tror du ikke, det er herinde? Der er også noget her, men... Hallo? Weasley Twins. Nej, er det dem? Nej, det er ikke. Jeg er så stor fan af jer. Nej, det er ikke dem. De har hørt, at Weasley Twins... Nå, ja, okay, det er ikke dem. Jeg åbner lige den her. Boom. Sådan. Hov. Så. Godt. Sker der noget herinde? Nej, jeg tror ikke, det er herinde. Nej, det her det er sådan en bagindgang. Nå, det var forkert. Vi skal den anden vej nu. Nej, jamen, han er så ked af det. Se, de står og læser en bog, dem der. Ja. Prøv at hen til dem. Okay, jeg gør det nu. Ja, undskyld, ikke? Nå, kom. Ja, de så sgu da. Der er en indgang her. Ja. Det er her, tror jeg. Wee! Fedt. Nå, men det ser ud til at være her. Ej, hvor er de grimme. Ej, prøv at se, den er lige så høj som mig, når den står sådan der. Ej. Prøv at se dens øre. Er noget, du? Uha. Nå, lad os løbe herind. Der er noget her. Velkommen. Velkommen til Hogwarts. Tak. Det tror jeg. Det tror jeg også. Okay, så vi skal ind igennem døren. Og vi skal møde vores nye klassekammerater. Okay. Oh my god. Hvad er det, hun hedder? McGonagall? Ja. McGonagall. Gryffindor, Hufflepuff og Ravenclaw og Slytherin. Jeg håber, vi kommer i samme klub. Jeg vil gerne på Hufflepuff. Yeah. Okay. Hufflepuff? Ja, det er ikke meget godt. Jo, det tror jeg. Wow. Ej, prøv at se lysene op i loftet. Oh my god. Wow. Okay. Hvor er Harry Potter hen? Jeg ved det ikke. Jeg kan spotte ham et eller andet sted, kan jeg ikke det? Nej, det kan jeg ikke. Oh my god. Sidder han ikke der? Vent, det tror jeg. Nej, der er mange rødhårede. Og mange med briller. Jamen, jeg tænkte bare sådan, de må sidde i en klikke med tre personer. Ja. Yeah. Okay. Og det er den talende hat. Ja. Det er Dumbledore. Hvad så, Dumbledore? Hallo. Okay, nu skal vi blive sorteret. Okay, jeg håber, vi bliver sorteret. Det er ikke vores tur nu. Jo, er det interact with the sorting hat. Jamen, jeg finder altså lige hurtigt Harry Potter. Det er ham, der sidder her. Hvad? De sidder her. Det er Harry Potter. Oh my god, jeg er så stor og fan. Og Ron og Hermione. Hallo, jeg er så stor fan. Ja, jeg er kæmpe fan. Oh my god. Hallo, David, det her, det er vanvittigt. Emil, det virker altså, som om de er lidt arrogant. De kigger ikke engang på os. Hallo. Nå, whatever, nu skal vi simpelthen... Jeg har nogle briller med noget mere styrke i. Ja, prøv at høre. Vi er kæmpe fan, og så har vi bare Harry Potter-briller på og alt muligt. Nå, du trykker først. Okay. Ja? Hvordan vil du gerne... være kendt til historien? Den kloge, den gode, den... Great, ja? The bold. Jeg tager bare the good... Ja, for du kan ikke være den kloge. Nej. Nå, hvad kan jeg så være? Er det mig nu? Nej, så skal jeg lige, hvad jeg synes er mest værd. Frihed, hej, eller individualitet, eller community, eller ambition. Hej. Jeg tror, det er freedom. Ej, men han er... Nå, ja, jeg kommer ned til dig nu. Er det mig nu? Nej, lige om lidt. Okay. Har du valgt noget godt?
Tænk engang, at Harry Potter sidder dernede. Ja, så, og så... Ja? Sådan der. Punishment og... Which would you rather be? Åh, det lyder forvirrende, det hele. Trusted. Hufflepuff! Jeg kom i Hufflepuff! Gjorde du? Jeg kom i Hufflepuff! Ej, jeg vil også på Hufflepuff! Okay, okay. Press F to enter. Okay, sådan der. Det skal du lige, fordi vi skal jo vælge det samme. Hvad er det, du kan vælge imellem? Hvordan vil jeg gerne blive kendt i historien? Hvad valgte du? Good. Okay. Jeg vælger også good. Vi skal altså på Hufflepuff begge to. Ja, lige præcis. What do you most value? Hvad valgte du? Hvilke valgmuligheder var der nu? Freedom, individuality. Ja, freedom. Okay, freedom. Boom. Which of the following would you most hate people to call you? Okay, selfish. Ja, 100%. Given the choice, would you rather invent a potion that would love glory? Der tog jeg altså den øverste. Det kan jo være, der er nogen her. Nå, ja, den tager jeg også. Og, difficult to deal with. Punishment, loneliness, boredom og being ignorant. Der tog jeg punishment. Ja, okay. Og så trusted, ikke? Trusted, liked, imitated og praised. Jo, trusted. Ja. Okay. Hufflepuff! Okay. Woohoo! Ja, jeg er på Hufflepuff! Okay. Let the feast begin! Så skal vi spise nu. Åh, oh, wow. Vi skal sætte os over til Harry Potter. Det kan være, vi kan snakke med ham. Ja. Hvad? Så kommer der bare mad. Jeg er så sulten. Hvad? Du sidder der allerede. Nå, men... Hvorfor er jeg usynlig? Jeg er bare for god til at gå rundt. Okay, så vi skal simpelthen op til vores hus. Men Emil? Ja? Tror du ikke, at vi skal gøre det i næste afsnit? Det tror jeg i hvert fald. Ja, så tusind tak, fordi I har set med på andet afsnit af vores Hogwarts Harry Potter-serie. Ja. Vi håber, at I har kunnet lide den, og så håber vi, at I vil se med i næste afsnit. Husk at smide et like, hvis I gerne vil se flere afsnit herindefra fra Harry Potter. Fordi vi er mega excited over at være her, ikke Emil? Og nu går jeg lige hen og tager en kage. Jamen, jeg er så sulten. Jamen, jeg er så sulten. Så jeg synes lige, vi skal spise. Og så vender vi tilbage i næste afsnit, når vi smutter op til vores hus og går videre med vores eventyr, ikke? Ja. Ja, det gør vi. Tak fordi I så med. Hej, hej. Hej.